Du debuterer som forfatter med bogen Maria Evangeliet. Kan du ikke fortælle, hvad det er for en bog, der nu er på gaden? Jo, det vil jeg meget gerne. Det er jo en meget gammel bog, kan man sige, selvom den udkommer nu her, fordi det er et gammelt håndskrift, som jeg har oversat, og håndskriftet er jo skrevet på koptisk. Det er kristne egyptiske sprog. Det er jo i sig selv usædvanligt. Man kan sige også, at det har været skjult i mange år. Det er forsvundet engang i oldkirkens historie og dukket så op i 1896 på et antikvitetsmarked i Kairo. Vi har ikke hele håndskriftet bevaret, men lidt over halvdelen, og det er nok til, vi kan danne os et indtryk. Det fortæller sin egen historie om Maria Magdalene, den kvindelige disciple, som vi ikke hører så meget om i Bibelen. Vi en lille smule, hun er en af de centrale skikkelser alligevel. Men her, der fortæller hun sin egen historie, og vi hører, at hun er den, som sådan set, da de andre disciple giver op, så er hun den, der tager over, trøster dem og formaner dem og siger, at vi skal nok komme videre. Og bogen sætter hende faktisk i et lidt bedre lys, end man tidligere har været vant til. Altså, hun er måske ikke så slem, som man har gået og tro. Altså, vi kender jo de fleste, når de tænker på Maria Magdalene, så tænker de også på prostitution, eller at hun er en luder, går det for at sige det sådan helt jævnt og godt. Men det er jo faktisk sådan, at vi har i det nye testamente den her beretning om en kvinde, der levede i synd, som der står, og som så kommer ind, mens Jesus sidder til bords i et hus og salver ham. Og tørrer, hun salver hans fødder først, så væder hun dem med sine tårer, som der står, og tørrer dem med sit lange hår. Fortællingen har vi i hele fire udgaver i det nye testamente, og der er kun et sted, hvor vi får det her at vide, at hun levede i synd. Der står ingenting om, at det var Maria Magdalene, for det var det formentlig ikke. Men en gang på et tidspunkt i oldkirkens historie, omkring de 4. århundrede i hvert fald, bliver det nævnt i en prædiken, at denne her kvinde, der levede i synd, og Maria Magdalene, formentlig var den samme person. Og siden da er det blevet almindeligt at tænke, sådan at vi kan se det op igennem kunsthistorien også, hvor når Maria Magdalene fremstilles af de store malere, jamen så er det med det her prostitueret på en eller anden måde antydet ved den måde, hun vises på. Og det er der altså ingenting af i den her bog, og alene, eller i det her evangelium, som er blevet fundet, og alene af den grund, synes jeg, det er en ret fantastisk historie. Har du lyst til at prøve at læse et lille afsnit op? Meget gerne. Ja, det vil jeg gerne. Fra evangeliet. Ja. Det er jo så altså, min oversættelse her af et lille stykke af Maria-evangeliet. Der rejste Maria sig og hilste dem alle og sagde til sine brødre, græd ikke og vær ikke ulykkelige og heller ikke tvivlrådige, for hans nåde vil være med jer alle og beskytte jer. Lad os snarere prise hans storhed, for han har gjort os rede og gjort os til mennesker. Da Maria havde sagt dette, omvendte hun deres hjerter til det gode, og de begyndte at diskutere frelserens ord sammen. Et lille stykke af Maria-evangeliet.